bare lige hurtigt finde derovre. Ja, kom nu! De her rammer ikke nogen. Så må det godt nu. Det er også det, de tænker, vi har ikke de der top. Ja, kom nu i hovedet! Han skal rykke sig ind i banen. Han skal rykke sig ind i banen. Jeg står her på kom nu! Ja, ja! Fortsæt, kom nu! Jeg kan se, at det er Han skal have 4. Han skal have 4. 4. Han skal have 4. Det var en døj jo. Han har fået 3. Han skal have noget. Han skal have en 4. Så må de fjerne alle sammen. Nu må vi se. Ellers skal han have 4.